Hej, mit navn er Efi Bajdin, og jeg er forfatteren bag serien om Omar og Mahmoud og Omars mor Sora. Jeg er forfatter, og jeg er sproglærer i dansk som andetsprog på et sprogcenter. Jeg har skrevet romaner og noveller. Jeg startede faktisk med at skrive digte. Men her i de senere år, så er jeg blevet opmærksom på, at der mangler litteratur om indvandrere til indvandrere. Jeg kom selv til Danmark som barn fra Tyskland, og det er jo et vestligt land, så det var selvfølgelig noget lettere at tilegne sig dansk, end det er, hvis man for eksempel kommer fra Syrien eller et andet land, hvor sproget ikke er beslægtet med dansk. Jeg vil gerne skrive både til indvandrere og til danskere, fordi jeg synes, det er vigtigt, at de nye danskere bliver inkluderet i et sprogligt fællesskab, hvor man kan fortælle en historie, som selvfølgelig er fængende og underholdende, men som indvandrere også kan genkende sig selv i. Det er baggrunden for, at jeg har skrevet mine første 4 letlæsningsbøger, som hedder Gennem ild og vand, Ankomst til paradis, Soras mirakel og Nøglen til det hele.